Hej Lukas! Den er på besøg i København. Og Lona the Destroyer har smadret endnu en flaske ude i køkkenet, fordi hun er sådan en alkoholiker. Jeg husker, at hun var sådan en YouTube. Du smadrer altid ting. Og endda i hængerøstbukser. Ja, sådan er det at være hjemlig. Ja. Nå, men jeg smutter skal. Okay. Puha, det der larm der, det har vi skulle leve med det sidste måneds tid. Men endelig er det snart slut. Så venner, så begynder en ny sæson igen. Jeg er på vej ud til Mercedes for at hente den nye C300 Coupé. Og når jeg siger den nye sæson, så betyder det, at der er kommet en ny flåde derude, så der, det er nu her, jeg skal begynde at fotografere en masse biler. Så det er en af de ting, jeg skal i dag. Jeg skal ud og hente den, og så skal jeg til møde, og det kommer I til at se lidt mere lige om lidt. For i sidste uge var jeg i Island for at arbejde for et mærke, der hed 66 North. Ikke for at lave content til mine egne kanaler, men for at skyde noget content af nogle af deres ambassadører. Emilie, som er en super sød pige, DJ. Hun er faktisk et gør, hun kan det hele. Der er noget, hun ikke kan. Og det samme med Mads Emil Møller. De to er ambassadører for 66 North, og jeg var bedt om at tage med dem derop for at skyde noget social content. Så første prioritet var at lave noget content til dem. Jeg var sådan set anden prioritet, og det var egentlig også meningen, jeg ville have lavet en vlog ud af det. Men fordi jeg både skulle fungere som fotograf, chauffør og tourguide, så var det lidt svært at også skulle lave vlog ved siden af, fordi jeg skulle jo køre, og jeg skulle vise frem og bla bla bla. Men heldigvis fik jeg lov til at tage Lona med, som hjalp mig med at filme nogle ting behind the scenes. Det er en video, der kommer op på deres sociale kanaler, så det er ikke noget, jeg kommer rigtig til at bruge i den her video. Men her er et lille udsnit fra det. Det er jo sidste dag med Fanner. Last day with you? Ja. Yeah. No, tomorrow. Tomorrow? Okay. No, no, no. Okay. Yes. Alright. Say hi to the vlog. Hi. That's it. Man, a few words. The eating machine. Spisemaskine. Mads. Jeg er faktisk med. Jeg har fået rigtig meget mad. Og Lilia. Okay. Lilia har sgu sin egen båd. Navnet står der. Jamen sådan er det bare, altså, skal ikke tage af, hvad sådan noget sørger for? Ja, yeah. Der er gode chancer for, at der er noget nordlys, men det hele sker fra et båd, så det med at tage billeder kan godt blive et problem, fordi det kræver long exposure. Så er vi altså på vej op i en båd for at tage på jagt efter noget nordlys. Ja, jeg har lagt den der op, du har sendt mig. Det er fucking hilarious. Hvad gør vi? Jamen, jeg tænker... Kan vi bare køre nordpå, eller hvad? Ja. Lad mig lige give. Okay. Situationen er således, at faktisk alle vejene nu her bliver lukket, fordi stormen kommer til at være så kraftig, så det bliver altså en dag, hvor vi ikke kan lave noget. Så i morgen kører vi på. Stormen skulle slutte af i morgen omkring kl. 12, og så er det det. Okay, crew, er I klar? Vi er klar. Ud i kulden. Vi er også jacuzzi. Vi snakker om det senere. Jacuzzi, Netflix. Ja. Skal vi have noget mad? Har I andre også mad?
så er vi altså ude på dag 3. Vi har været med nogle andre spots også, for eksempel Silent Spots. Men der glemte jeg at putte memory cardet i. Så vi fik lige filmet, men nu er vi ved Skuggerfoss, som man kan se. Masser af turister. Yeah. Paul Graham, that is. Okay, en Tesla-taxa. Spændende. Jeg er lige ude med Mercedes, og jeg skal have en C300 Coupé. Faktisk lidt ala min bil. Min er bare en stationcar. Og der er den jo. Drømme bilen. Dig har jeg savnet. Men den, jeg skal køre i, den er der. Drive for the week. Den er helt fresh and clean. Der er ikke noget bedre end en fresh, cleaned car. Som den her. Der er sådan en AMG-pakke i også. Ellers ja, så det minder jo egentlig meget om min bil. Bare med mindre plads. Anyways, vi skal til Amager, hvor jeg skal til et møde. Så er jeg kommet ud til det sted, hvor jeg skal til møde. Bag os er en skydebane, som I kan høre, der er godt gang i den. Og det møde skal altså handle om, at jeg overvejer at tage et jagttegn. Ikke fordi jeg skal ud og jage, men fordi jeg gerne vil skyde lærdue. Min ven Romy har så inviteret mig herud. Så lige kan prøve det lidt, og det glæder mig sindssygt meget til, fordi jeg går jo så meget op i airsoft, men har virkelig sådan i virkeligheden ikke rigtig skudt med et ordentligt gevær, og det kommer jeg til i dag. Hvad så? Er du klar? Skud den der smøg ud af min video. Er det til mig? Ja. Og vi har Michael herovre. Okay, forklar mig lige, hvad Michael er. Michael, han er verdens bedste jagttegnslærer. Og det er altså han, der skal undervise mig i at tage jagttegn. Og hvor lang tid tager den kurs? Synes cirka, hvis man tager den hurtigt. To weekender. To weekender? Ja. Det skal rimelig hurtigt, og det koster været 5.500. Ja, cirka. Rundt regnet. Men som Michael sagde til mig tidligere, det er altså kun den billige del, det at tage jagttegnet. Alt det andet, det bliver meget dyrere. Michael, hvad er tjekket ting ud? Jeg skal lige hurtigt introduceres, fordi jeg får faktisk lov til at skyde i dag. Jeg er sådan lille bit shaky, men jeg tror, det bliver rigtig grineren. Jeg tror, nogle af drengene derhjemme, de kommer til at blive lidt misundelige. Især Cliff. Vi tager våbnet første gang, så gør vi det på den del af prøven. Så vi stiller os foran våbnet, skyder vi fra højre skulder. Jeg tror, det var højre øje. Ja. Så tager vi med venstre hånd, tager fat i forskiftet. Knæk. Og klokken 2 med en let redestolestilling. Så siger han, du må lade op. Så skal vi lige tjekke våbnet igen. Vi kommer helt op og sidder fast herinde på kinden. Så kigger vi op efter duen. Du må lade op. Det vil sige, du holder herinde under med våbnet der. Og så er det ikke. Ja. Op med skiftet. Hold den der. Og på siden. Og fingeren på sikring. Yes. Sætter du i skulderen her. Og så ser du duen. Når du ser duen, kommer du langsomt op på den. Bang i kroppen. Ja. Fingeren på aftrækkeren, og kig kun på duen. Kig op, lad være med at kigge på sigtemidlet, ja. Og så kom op og skyde den. Kommer nu. Ja, rigtig flot. Fuck et tryk. Sikker? Ja. Ej, det var fedt det der. Ja. Okay, men der gav jeg godt nok noget af. Så skal du også holde hårdt til. Ja. Og så kommer den hårdt til nu. Ja. Og kigger op på duen og kommer op og henter den. Kommer nu. Sådan der. Jeg får sådan lidt chok hver gang, man får det der kick der. Ja. Klar! Sådan er det. Sådan er det. Jeg tror, vi holder
Ah. Det var fedt, mand. Det var så fedt. Og vi har elsket det allerede. Ja, tusind tak. Selvfølgelig. Og selvfølgelig. Tusind tak, Michael. Det var en fedt fed oplevelse. Ja, det var fedt. Også for lige at hukke mig op. Det var også fedt at se dig, at du din begejstring for det og glæden ved det. Og jeg kunne ramme. Ja, præcis. Jeg kunne ramme. Vi ses. Vi ses. Hvis det hjemme. Det gør jeg. Jeg glæder mig til at se dig CrossFit. Og så op og hente den på.